Aalborg, Jonathan Christensen Vejle, Søren Jøn fra Bagsvær, Lukas Balling fra Med Holbæk, Frederik Jensen Hertz Esbjerg, Frederik Bejden fra Ballerup og Benjamin Mortens Jensen fra AGF. Jeg skal være lov for, at der ikke er så meget taktik lige her. Det er fuld speed. Oi. Okay. Der er lidt styr på vej til dag her. Det er vores egen uger, så det er ret stort, og det er varieret. Åh, hvor er de faste omgang, det der? Hvad var det på? Jeg ved ikke, en eller anden 28 eller lav 27 høj. Og ja, Lukas Jensen fra Ballerup, men bliver nu angrebet her. Johan Victor fra Slagelse. Nu læser han Mons. Og så har vi Bagsvær, Søren Høgge, fortsat med lidt afvendt der. Det skulle altså ikke lige have sagt, så vi bliver med. Nu er det favorit Søren Jørg fra Bagsvær, der trækker frem. Og vi får Vejles Jonathan Christensen op på andenpladsen. Og så bliver der ringet med klokken her på sidste omgang. Det er Søren Jørg fra Bagsvær. Og så er der en kamp her. Okay, alle går ind i og det bliver en sejr her til Søren Jøb fra Bagsvær for Jonathan Christensen fra Vejle. Og så får vi 62, Lukas Jensen, Ballerup på